Hvis nu man sidder og skal planlægge sin sommerferie, hvor synes du så, man skal tage hen? Jamen så synes jeg da helt klart, man skal tage og besøge også Nationalpark Vadehav, som vi er blevet her i oktober 2010. Det er vi utrolig stolte af, fordi vi har et rigt naturliv, fugleliv, vi har Nordeuropas bredeste sandstrand, vi har Vadehavet, vi har byer med historie og kultur, vi har lokale kunstnere, vi har overnatninger for enhver pengepung, om det er privat eller hotel eller luksus sommerhus, så der er nød for enhver målgruppe simpelthen. Vi er rig på kultur, kunst, gourmetoplevelser, vi har mange af de lokale råvarer, så der er nød til enhver aldersklasse. I Hjemsted Oldtidspark er vi et oplevelsescenter, hvor det handler om jernalderen. Og der får man lov til at få fingrene helt ned i historien og mærke, hvordan oldtiden har været. Man kommer ind i hus, hvor der bor folk, så der er bål, og der vil måske endda være en smagsprøve og en god historie. Man kan komme ned og skyde med bue, man kan sejle, man kan måske lave glasperler. Så man har en mulighed for at komme helt tæt på historien. Altså vi har i højsæsonen, der har vi selvfølgelig børnefamilien, som bliver tiltrukket af de brede sandstrande og aktiviteter. Man kan surfe, kite buggy, og der er alle mulige sportsgrene på stranden. Så kan man tage ind i byerne selvfølgelig, når det regner, eller man vil opleve noget nyt. Det er så i feriesæsonen, og så uden for ferien, der er det den voksne målgruppe, som interesserer sig for både vores historie. Der har vi jo en rig historie. Altså, vi har noget, der hedder slagtedag om søndagen, hvor vi får slagtet et af vores egne får. Vi har sådan en hel cirkel derude, hvor vi opdrætter selv dyrene, og vi får så slagtet. Og de familier, der bor hos os om sommeren, det er dem, der spiser. Men til den slagtedag, der sidder jo nogle gange nogle børn, som synes, det er noget vildt noget. Og det er det jo også, det er vildt. For det får man jo ikke se så tit. Og rigtig mange af de folk, der bor i byerne, de kommer slet ikke så tæt på dyr overhovedet. Så det giver vi dem mulighed for.